Hej alle sammen, og velkommen til den her favoritter, hvis I nok så for introen. Og det her bliver vores decemberfavoritter, og jeg har min lille søster med. Melanie, sig hej. Hej. Ja, og vi har 13 ting hver, så du kan bare begynde. Okay, første ting er... det er den her Babylip, som jeg også har fået i julegave. Og hvis I lige vil vide det, at nogle af tingene er vores julegaver. Ikke alle sammen, men nogle af dem. Den her har jeg fået i julegave. Og det var den Babylip-pakke, hvor der er alle Babylip i, og jeg har ikke taget den ud, fordi at... Så der er Fresh Mint, Pink Punch, Intense Care, Peach Kiss, Hydrate og Cherry Me, fordi jeg har dem alle sammen her navne. Fordi jeg ikke har taget noget pakken, fordi så er det ligegyldigt med at få pakken med alt jo. Altså, ja. Så ja. Så har jeg min Batiste Dry Shampoo, og den her er i Floral and Flirty Blush. Og hvis I ikke ved, hvad en dry shampoo er det, at hvis du har fedtet hår, så putter du den i dit hår, og lader det sidde i 1 minut, så kører du det rundt, og så har du ikke fedtet hår mere. Så den har været min favorit, og så dufter de ekstremt godt. Det dufter frisk, den her. Og det er den af pinke. Den her. Undskyld, det var sådan fail. Ja, okay. Men det er lige meget. Og jeg har den anden favorit af den. Sådan. Ja, og jeg fik det her krøljern, og det er fra Remington her, og det er bare helt vildt godt, og der er sådan ting på. Ja, og så er der sådan til at varme det ind i alt, og sådan, hvad det hedder. Så har jeg min lyserøde Tangle teaser, og jeg ved ikke om... Men det er den originale, fordi der står Tangle teaser her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I nok ikke. Men den har bare været rigtig god, fordi at den bare børster ens... Hvad hedder det? Knuder ud, så den har været... Jeg har været rigtig glad for. Og så er den pink, det er bare stort plus. Og så har jeg den her Gush palette, øjenskygge-paletter, hvis jeg ikke kan få se. Jeg ser det så Gush, og den fik jeg også jeg fik den i julegave. Det er bare sådan form. Jeg kan lide swatching. Jeg har den her brune farve. De ser sådan her, og de er virkelig pigmenterede så. Så har jeg en parfume, og det er Daisy fra Marc Jacobs, og indpakningen er bare super, super fin, fordi at Daisies er min yndlingsblomst, og så dufter den ekstremt godt. Ja, så den har været min favorit, og der er det halve tilbage, så den har jeg brugt rigtig meget. Og så har jeg også, det her er også en julegave, det er de her 5 make-up svampe, fordi at dem har ønsket mig, og det er bare på en måde bedre end børster, fordi at det er nemmere at arbejde med, og de her, de ved jeg koster 10 kroner. Og jeg ved ikke, hvor de er fra, men det er virkelig gode. Jeg har taget 2 ud. Så, ja. For Deluxe. Ja, det er for Deluxe. Jeg ved ikke, hvor man kan købe den. Så har jeg en creme fra Elizabeth Arden, som er deres Green Tea Cherry Blossom Honey Drops Body Cream. Det er rigtig langt navn. Den er så fast. Sådan. Og den ser sådan her ud. Den er bare hvid creme med sådan nogle orange korn i. Og den har været med et sæt, så. Ja, den har været med et sæt, som jeg fik i julegave. Og den er bare super god, og så dufter den rigtig godt. Og så har jeg fået den her, som er ikke en julegave, men det var en halskæde her, jeg købte for gavekort. Og det er sådan fra H&M, og det er bare sådan en halskæde med sådan nogle på. Ja. Så har jeg endnu en Batiste, og jeg har 2 af dem her. Den ene er bare noget hos min far. Men det er deres Fruity and Cheeky Cherry, som ser sådan her ud. Den er blålig, babyblå og har kirsebær på. Og de dufter så godt. Så ja. Og jeg har bare købt Minimators. Så er den her læbestift fra Maybelline New York. Maybelline New York, og det er den her røde en. Og det er sådan... Jeg går ikke rigtig med læbestift, men den her, den var sådan helt god. Og så efter du har taget den af, så den løber. Det er helt vildt. Og den her i farven
Fatal Red eller sådan noget. Fatal Red. Og jeg kan lige swatche den hurtigt. Den er virkelig flot. Den ser meget pink ud på kameraet, Ja. men den er rød. Mm-hmm. Så har jeg min Dream at Muse fra Maybelline New York, og den her i farven 004, som er en meget lidt tilbage produkt. Og den føles lidt som en kind of budding på huden. Den er rigtig blød, så jeg elsker den bare. Den minder mig om Face and Body. Ja, og så den næste ting er den her Maybelline New York Big Eyes. Og det er bare sådan mascara. Den her er til nede. Undervipper. Undervipper. Og så den her er til de øverste vipper, og den er bare helt god. Det giver et Big Eyes. Så har jeg min Gush Primer. Okay, men jeg har min Gush Primer her, og den her er super, super god. Det er en pumpe, og den gør ens hud rigtig, rigtig blød. Og så er den gennemsigtig på huden i stedet for farverig, så den er så mega naturlig på huden. Så den har været min favorit. Den her er min mest favorit. Det er den her mascara fra L'Oréal Paris. Det er den her Volume Million Lashes. Volume. Og den er bare helt vildt god, og jeg elsker bare de der tykke børster, fordi at jeg kan ikke have sådan en tynde børster, fordi det synes jeg hjælper på mine læber. Så den er helt klart min favorit. Så har jeg min Natural Bronzer fra Rimmel London, og den her er Waterproof Bronzing Powder, og den har SPF 15, og den er i farven 022 Sun Browns, og den ser bare rigtig naturlig ud på huden. Ikke engang se det på min hånd. Og jeg har nogle swatches på min hånd. Det ignorerer det. Så ja. Den her burde lige seriøst tjekke ud. Ja, og den her er også min næst favorit. Det er den her Hide the Blemish Concealer fra Rimmel London. Og den er totalt min favorit, fordi jeg har haft lang tid, men jeg alligevel brugt helt vildt meget. Og helt vildt synd, fordi jeg skal bare købe den ny, fordi de er virkelig gode. Så ja. Vi har 2 ting tilbage. Nej. Jeg sagde, jeg havde 13 ting. Det har jeg også. Nej, jeg har 3 ting. Så har jeg min nejlak fra Nielsen, og det er fordi, vi hedder Nielsen til efternavn, hvilket nok ved fra min bror. Og der står Nielsen på her. Og så er det bare sådan en rigtig flot guldnejlak, og jeg er den ikke på i dag. Jeg skal snart fikse min nejlak, men ellers er den rigtig, rigtig god og rigtig fin. Ja, og så er min totalt favorit, det er den her Master Precise Liquid Eyeliner, og den er fra Maybelline New York.